Hej og velkommen til den her video. I dag så skal vi sådan ned i den der bunke der er pigge og alt muligt på de der gren. Ja, vi er på skolen også. Og vi må ikke røre dem, hvis vi rører dem én gang. Ja. Så skal vi lave 5 armbegun, hvis vi rører dem én gang mere. Hvad skal vi lave? 10 arme. Så jeg lave noget. Klar? Vi må leve med det. 2, 1, go. Nej, vi skal jo først herover. Ja. Ah! Jeg kan gøre for det. Er du blevet stukket? Nej. Jeg ligger på marken her. Og så skal vi op her. Au, jeg blev stukket. Jeg er lige på det. Hvad var benet? Okay, så skal jeg lige. Du kan filme imens. Okay, hvor skal jeg gå hen, Gud? Den vej. Du skal bare gå videre. Men sidste kommer jeg. Gutter, kig. Der er noget blåt på den der. Shit, det er svært. Gutter, jeg er så svær. Det er så svært. Gutter, det er så svært. Ui! Kig mig, David. Ui, hvad gør det? Ja, mig. Okay. Det er de. Har du stukket dig? Nej. Nej, det er jo meningen, sådan, hvor vi skulle lege en leg, hvor vi... Kom, kan du komme igennem? Nej. Vi YouTube, og så skulle vi... Kom bare lige trykke igennem en gang. Hvordan? Jeg vil blive stukket. Kan du komme igennem nu? Er du okay? Her, Jamie. Jeg klarer det. Jeg skal... Ja. الحالي لا بعدين Det er min plads, det her. Ordentligt syg. Ja, baba. Kom on, kom on. Come on, come on. Boom. Boom, boom. Yamayo. Kamayonga. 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 Jamie, har du set om Sara er gået hjem? Hun er lige der. Du spiller håndbold nu. Nej, det er ikke hende, tror jeg. Nej, det er ikke hende. Det er ikke hende. Kan du ikke finde en plads? Du ved lige, hvor hendes plads er, og så er hendes taske er det. See it.
Tobias, Sebastian, Tarja, Mana, Sadia, Sadia, Sadia. Sadia da down, down, Sadia da down, down, Sadia da down, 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 down. Fri for mobil. Moberi. Fri for moberi. Kom maar, nis. Prøv at se. Fri for mobil. Kom nu, du kan slippe på. Var der noget på hendes plads, Jamie? Har du kigget? Der er Jonas, ja. Der var kun 2 æblejuice, Der var kun 2 æblejuice. og de var tømt. Du blev tørstig. Jamen, de var tømt. Nå, de var simpelthen tømt, så det var bare en skraldeplads. Så er det dig, Jamie. Jamie. Hvad er det? Hvad står der? Kanonnatur, står der ikke der? Jo. Det ved jeg ikke. Der er noget reklame eller noget. Damn. Damn. Må jeg lige sige, har du en iPhone 6? Nej, det er en hvad er Samsung. det? Hvad? En Samsung. Det er en Samsung. Det er smart. Der er nogen, der kan.